Selim og jeg, vi fik en opgave af Ole om, at vi skulle arbejde med IHC, som vi også kunne bruge til vores eksamensopgave. Og opgaven, den kan vi se her, hvor i stue, køkken, alrum og garage og værelse, hvor vi skulle lave. Og i stuen, der har vi en afbryder med almindelig stikkontakt og lampe. Og i køkken, der har vi lysstyring på, så den kan skrue op og ned med solcenter også. Og i garagen, der har vi en stikkontakt og en afbryder, hvor der er timer på, som går ud efter en stykke tid. Og i værelset, det er normalt afbryder og lampe og stikkontakt. Her ser vi så en IHC-tavle, hvordan den er bygget op indeni. Og hvis vi starter helt fra bunden af, så har vi en IHC-controller. Og det er den, der har alt dataen, som vi har programmeret til, hvad den skulle kunne. Og den sender så den får nogle, hver gang man trykker på stikkontakten, får den nogle impulser, som den så sender ud til outputtene, som registrerer, hvad det er, de skal gøre. Og så sender de det videre til vores input, 24 volt, som sender det ud i lampeudtagene. Og vi kan lige prøve at tage alle controller, eller alle moduler fra start af. Vi har hernede en output 1-10 volt, og ved siden af en 230 output. Og heroppe der har vi en 24 volt power, som giver 24 volt ud til vores output moduler, som skal have 24 volt, og så controller ved siden af. Og en output også 24 volt, og en 24 volt input, og en output 230. Det som folk de bruger IHC til i dagligdagen, eller hvad vi bruger til, hvorfor det er godt, det er at det er trådløst, og man skal ikke til at trække alle ledninger. Og man kan hele tiden lave et nyt om, hvis man har lavet en enpol afbryder, så kan man lave det om til en timer-funktion, hvis det er det man vil senere hen. Så skal man ikke trække nye ledninger for den grund. Vi vil nu vise, hvordan man programmerer IHC, og programmet til IHC kan man hente ind på Laurits Knudsens hjemmeside. Det første man gør, det er at man går ind og højreklikker på stuen heroppe, og så ind i produkter, dataline produkter, og vi skal så have nogle tryk, og det er en tryk 2 test, og så trykker vi på den. Så kan vi så se hernede ved tryk venstre og tryk højre, der er ingen adresser på dem endnu. Men vores output modul derude, som vores tryk går til, den kører på datalinje 1, og det kan man se ude i controlleren, hvor den går i. Og de tryk, vi gerne vil arbejde med, de kører på 12 og 13. Så vores tryk venstre, den kører på 12, og højre, den går automatisk på 13. Trykker vi OK, og så er de så registreret herovre. Og i stuen, der skal vi også have en lampe, så vi går ind i produkter igen. Dataline produkter. Og en lampe, det er så en output. Og så tager vi lampeudtaget. Og udgangen, lamperne de sidder igen i 1, fordi det er inputten. Og den lampe vi skal bruge, den sidder i udgang 4. Og trykker OK. Så herover i højre kolonne herovre, hvor funktionen skal sættes ind, går vi igen ind og trykker højreklik på stue, foretrykkende, og vi skal lave en engageret kip, så vi kan både slukke og tænde på samme tast. Vi tager vores tryk venstre, flytter over, hvor der står kip, så når vi trykker på venstre, så starter der en kip. Så skal vi have sat den til, hvad den skal tænde. Vi har vores udgang hernede, og en udgang over lampeudtaget, og vi parer de to udgange. Sådan, nu har vi lavet en kip på vores tryk venstre. Vi vil gerne have kåret en stikkontakt på inde i vores stue. Det samme ind i output og i stikkontakt. Stikkontakten sidder stadig i datalinje 1, og vi kan se at 4 er i brug, fordi der har vi vores lampeudtag. Men stikkontakten den sidder i 1'eren, så vi tager 1. For at vi skal kunne tænde og slukke den her, skal vi lave en engageret kip igen, for vi kan ikke blande dem sammen. Så vi går ud og tager en engageret kip igen. Tager nu vores tryk højre, fordi tryk venstre er i brug, og sætter over i kip herovre. Og parer de to udgange igen. Nu vil jeg fortælle jer, hvordan man kobler sin iPad på sin IHC. I starten der opretter man en bruger på sin IHC inde på computeren, og så laver man en konto med IP-adresse, som man så også sætter op på sin IHC. Og hvis man har en iPad, eller man kan også gøre det med iPhone,
så har man et program på den, hvor man så indtaster sit brugernavn og sin adgangskode og IP-adresse. Når man normalt starter programmet op, vil der bare være hvid skærm her, men da vi allerede har gjort det, har vi så lagt billedet ind her. Så trykker vi på billedet, så har vi hele vores grundplan her over hele huset, som vi har lagt ind som et billede også. Så kan man trykke ind på stuen her for eksempel. Så kan man så selv lægge billeder ind. Man kan tage billeder med sin iPad for eksempel af sin stue og så lægge det ind. Og ved hjælp, så kan vi styre hele huset på iPad'en ved at trykke på de forskellige afbrydere, som vi har sat ind på den her. Og det samme kan vi gå ud i garagen, hvis vi nu var inde i køkkenet, men vi skulle have tændt lyset derude i forvejen. Og så kunne vi styre det på vores iPad. Så er vi friforske til at gå derud. Og det fungerer via nettet. Så nu vil vi prøve at tænde lidt her på vores tavle med iPad'en. Og vi går ind i stuen, og så trykker vi på stuen. Og så er vores 2 afbrydere, de sidder herovre. Så prøver vi at trykke på den her. Og den tænder. Så kan vi slukke den samme sted igen. Så prøver vi at gå ud igen, og så kan vi gå i køkkenet. Her har vi også vores 2 afbrydere. Så trykker vi på den, og det tænder. Så tænder vi her igen. Og vi vil prøve at dæmpe den nu, så vi kan skrue op og ned for lysstyrken herpå, ved at holde den inde. Og den skruer op. Ude i garagen, nu vil vi væk herfra, ud af huset, og alt står tændt i hele huset, og vi slukker alt. I køkkenet der har vi lavet en solsensorlampe, eller solsensorstyring, som registrerer hvor meget lys der er i rummet. Og den tænder vi her på iPad'en, og så er den aktiveret. Og vi kan se, at lampen er tændt deroppe nu, og ved at sætte en finger over, så det bliver mørkt for den, skruer den op for lysstyrken. Og vi fjerner igen, og den skruer ned.